Jeg har til en kort video her, der har jeg lige et andet her. Nå, skal jeg sige velkommen? Kom nu i gang, altså. Jeg er klar. Prøv at lave noget andet, ikke? Så følg med. Så er vi kommet til den store dag, hvor jeg var ude til kl. 10. Det kan du da ikke. Fuck af. Det er de to folk, jeg skal have fat i til at gå i gang med det lort der. Så det begynder jeg stille og roligt eksekvere på i dag. Efter man ikke har fat i lang tid. Nå, så en halvhøj en. Det er en, der er 1,5 meter høj. Der er styre Amager derude. Og ham har du gået en runde med. Koster bare 1400 kroner, når jeg ringer og bestiller en. Jeg skal nok sørge for, at der bliver rettet op på det. Det er helt sikkert, for det skal ikke være sådan. Slet ikke. Året rundt, så kører vi rundt ude i myldretiden sammen med alle de andre. Der er for meget kørsel, vil der altid være, og der er mange, der lige ligger og sover nu, indtil de står op efter en lang dag i går. Det var super spændende. Det vi kan se, vi er kommet, vi mangler sådan et driften, det er opfølgning, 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 opfølgning. Administrativ bøvl, utilfredse kunder, kan jeg ikke løbe fra. Hæng lige på, jeg skal lige høre, om hun har fået det. Du ved, den anden pakke der. Så du har også reklamationer ind i kundeservice. Få det jo stærkt. Hvad fanden brugte vi? End ved siden af, vi brugte 40 plus 25. Så der er der ikke nogen restaurant, der sidder i overhovedet. Husk, det vi lever i koster også. Hvad er det, der præcis der skete? Se, hvad der sker. Hvordan kan jeg gøre det bedre til næste gang? Jeg har møde derude morgen kl. 10. Så videre i tekst. Yes, vi gør. Så kan du også filme hastighed. Jeg havde lidt hård i munden her. Ah! Ikke den store. Jeg har sparet undervejs, som jeg kan bruge på noget andet. Det er vigtigt. God vin, god mad, det er alt sammen kun til. Så jeg ikke kommer for meget, fordi tankstationen bliver for fed. Det er også nogle gode ting. Hvad skal vi mere? Lidt af det ene og det andet. Det er jo ikke en spændende video for mig at lave det her. Jeg faldt mandag morgen. Så på Glostrup på hospital. Der er jeg afsted. Jeg har handlet en til frokost over Netto. Det tager for meget tid, det her. Jamen altså, for helvede. Jeg har der lige denne her. Vi vil gerne have underskrift. Giv lidt kraftige vækstkur. Så eksekverer jeg på nogle beslutninger. Har en kontrakt, hvor der står, at jeg kan gøre, hvad det passer mig stort set. Og sådan noget. Og så ligger vi jo en plan 5 dage om ugen. Hvad kan det jo ikke være? Det er lige mig. Det, jeg har gang i, kommer også af, at jeg forbereder mig til dagligt og tænker fremad undervejs. Det er jo en travl tid, jeg går i møde, og jeg er i gang med min status. Når vi er færdige, bliver hyggeligt. Hvad lavede du? Det er store del af at holde hårdt arbejde. Strategisk så afventer jeg jo lidt hårde træ. Jens, skridt. Er du klar? Skal vi lave opdøbning? Vi kører. Så er vi blevet færdige i denne dags afsnit af Snivuniverset. Lidt inspiration. Jeg kommer med et spil. Tænk over det. Ha' det dejligt. Vi ses igen. Jeg holdt det meget monoton. Ja, det gør vi jo rigtig tit. Så kan man ikke bede mere. Nu tænder vi hjem af. Der skulle en god afslutning. Så videre til. Til vi ses igen. Må I have det godt. Hvor er du fra? Jeg er fra Aalborg.